Okay, så her har vi Microsoft Excel, eller spreadsheet, regneark-program. Og i dag skal vi lære at lave Fibonacci-tal. Okay, i spalte A, så vælger vi at finde ud af, hvilket tal det skal være. Så vi bare skriver tallene fra 1 til, skal vi sige 50. Så, og jeg gider ikke nødvendigvis at taste dem alle sammen, men så markerer jeg de to, som jeg har tastet ind, og hernede står det plus, og så kan vi se 3, 4, 5, og den trækker vi bare ned til, lad os se, en cool 50. Tjek. Og her skal vi have Fibonacci-tallene. Og hvis vi tager udgangspunkt i det første Fibonacci-tal, det er 1. Det næste, det er også 1. Og så den næste, den tredje Fibonacci-tal, hvis vi starter med 1, det er 1 plus 1, så det giver 2. Men i stedet for at regne det selv, så får vi vores regneark til at regne for os. Ind i celle B3, så skriver vi er lige med. Shift 0, og så ser vi, det der er i B1, plus det der er i B2. Enter. Og så kan vi se, det regner selv, at det der er 2. Hvis vi nu, fordi vi har lavet en cellehenvisning til de to forrige celler, den celle her og den celle her, så kan vi godt trække den ned, og så ser den, ja, den næste celle, det skal være den plus den, det giver 3. Den næste celle. Undskyld. Den skal være de to forrige celler. Så er det 5. Så er det 8. Så er det 13. 21. Og så videre, og så videre. Så vi kan meget, meget hurtigt få computeren til at regne de første 50 Fibonacci-tal for os. Og så kan vi se, at vi bliver hurtigt op i nogle pæne store tal. Det var det. Det gik stærkt.